Halløjsa! Nå, så er det næste episode af den her sejler, vi er i gang med at lave ned til det her børnehavearrangement. Nu er den her, hvad hedder det, gavet helt ud, og den anden er ikke helt gavet. Hvis du vil se lidt om de her, du ikke har set de foregående videoer, så gå lidt tilbage, se dem fra starten af, der hvor vi sætter dem over, hvor jeg snakker lidt om, hvad det er, vi er i gang med. Nu er vi kommet så langt, hvor at vi skal få den omstået. Og det er noget, jeg tit får et spørgsmål. Hvornår skal man omstikke? Hvad er målet med omstikningen og så videre, hvordan gør man og så videre. Så det kunne vi snakke om lige nu. Hvis du spørger mig, og jeg skulle komme et godt tip til dig, så vil jeg sige, omstik der, hvor at det giver mening. Ikke? Altså der, hvor at omstikningen bliver gjort med henblik på, at vi skal videreforarbejde vores sejler. Der vil vi omstikke. Der er lidt bundfald, vi måske gerne vil have væk. Der er nogle ingefærstykker ned den her, det vil vi måske gerne have væk. Og så videre, så videre. Der kan være mange forskellige ting. Men i de tilfælde, hvor at vi ikke så nødvendigvis har brug for at omstikke den, der vil jeg anbefale, at man flasker den direkte fra beholderen. Så løber man ikke risiko med, at man skal have den over en ny beholder, der måske der kan ske nogle gange. Der vil altid være en eller anden form for risiko, når man skifter beholder. Undgår man ved ikke at gøre det. Fra sådan en glasballon her, så vil jeg bare putte den hævret ned i, have nogle flasker, og så vil jeg bup, direkte på den her, ned i nogle flasker. Og så vil det være det. Put kapsel på ind på hylden. I det tilfælde, hvor vi skal videreforarbejde den, ligesom vi skal nu her, der vil jeg anbefale en omstilling. Eksempelvis. I den her, den skal vi jo have, hvad hedder det, der skal nogle laktose i, for den skal eftersøges. Den skal blive drønsød, sådan så den passer ned til det der børnehave-forældre-crowd, ikke? Og den skal sødes med laktose. Det her laktose, det er ikke det nemmeste at blande ned i sådan en her. Og det, uanset hvad det var, man skulle efter søde med, så skulle man jo dreje rundt. Men specielt laktosen, den er sådan lidt, ikke? Så hvis jeg fylder laktosen i den her, der er ikke plads til det, men lad os sige, der var, så ville jeg skulle også kunne blande rundt i det, og så ville bundlaget, hvis jeg lige løfter den bare stille her, kan man se, der er et meget bundfald. Der er det bundfald, det vil blive revet op og køre i forbindelse med cideren igen. Det bundfald der, det er planterester. Altså, det var en ufiltreret emmer, så noget af det der plantemateriale, det er skudt ned. Måske ikke så meget, men lidt af det. Det er nogle af de der ingefærstykker, der lå og til at starten lå og flød på toppen, men nu er de faldet til bunds. Og så er det gærrester. I virkeligheden nok hovedsageligt gærrester. Og de skal helst ikke være der i for lang tid. Så hvis det var noget, der skulle stå lang tid, eller en situation, hvor vi skal blande noget i, så får de der gærrester væk først. Fordi så får vi ikke blandet op. Fordi gærresterne, de smager ikke så godt. Og de er ikke så lækre at få ned i. Og det gør bare, at der bliver sådan et, hvad kan man sige, et overdrevet bundfald i vores flasker. Det er heller ikke så lækkert. Det tilfælde får dem væk. Det kunne også godt være i sådan et tilfælde, hvor at vi havde puttet friske citrusfrugter ned i, der lå boblet rundt, som afgav en masse lækre smag, måske også lidt sådan det der bitre orange, og der er fra appelsiner, den der bitre lime smag, sådan noget, det er meget lækkert. Men på et eller andet tidspunkt, så vil de ligge dernede for længe, og så begynder de at trække sådan lidt noget sådan dårlig bitterhed ud for det orange der. Og så der hvor det sker, det kan jo gøre, hvis man smager på den, eller man har erfaringer med det, så der vil man måske omstikke der, og det kunne man også godt gøre under, at, altså mens at det gærer. Man kan godt omstikke noget, mens det gærer. Så vil man få alle citrusfrugterne fra, og så vil over et ny beholder den så kunne stå og gære færdig i, hvor den så har fået den fornødne smag fra citrusfrugterne, men uden at den får for meget og bliver for bitter. Det kunne være et sted, man kunne omstikke. Og så videre, og så videre, og så videre. Der er mange gode grunde til at omstikke, og så videre, og i de tilfælde gør man det. Også i helt klassisk, altså rigtig, rigtig vinproduktion med vindruer, der er der også noget, hvor at de starter med at gære med alle vindruerne, der bare er smadret sammen, og på et tidspunkt, så bliver det sorteret fra, og så gør det færdigt. Der er mange teknikker, mange grunde til, at man gør det. Men i bundlinjen er ligesom, altså hele, hvad kan man sige, pointen er, at vi omstikker der, hvor det giver mening. Når man omstikker, så skal man jo føre det fra en beholder over til en anden. Og så skal man huske, at den anden beholder, man overfører til, den skal også være ren. Så her har jeg for eksempel en kondibøtte på 5 liter. Og jeg ved, at det her kan være ned i, for der er 4,5 liter den her. Og så vil det også være lidt til, til eftersødning. Det kunne være en bøtte, man kunne omstikke til. Hvis det skal stå efterfølgende, så vil jeg, altså hvis det skulle stå længere tid og bare måske gære færdig, eller man skulle starte en gæring igen, eller tilsætte nogle andre ting osv., så vil jeg måske gøre det i en glasballon. Ja, ja.
Hvis du brygger i sådan nogle plastikspande med helletød, så kunne det være, at man havde den ene plastikspand, man bryggede i, og så havde man den anden tom og lækker og klar. Og når man så skulle omstikke, så er det bare lige at sætte den anden spand ned under, åbne hanen og få omstukket det på den måde, og så kan man så have med det færdigt der i den der spand. Den er også god at blande rundt i osv. Så undgår man alt det der med bundfald osv. Så det er ligesom, det er det, der er hele ideen med omstikningen. Det er det, der er hele grunden til omstikningen, når vi skal gøre det, når vi ikke skal gøre det, og så videre. Og når man så, så kan man sige, når man så gør det, så skal man så sørge for, at man ikke får bundfaldet med. Fordi hvis pointen er, at man skal have bundfaldet væk med hensyn til en, altså i forbindelse med en omstikning, så skal man ikke have det bundfald med. Så. Nu er det. Nu viser jeg det her. Fordi det er den mest casual måde at omstikke en cider på. Hvis jeg lige tager min... Den er her. Så kan jeg starte med at dufte til, stille og roligt. For at konstatere, at der ikke er noget galt. Og den her, den dufter af sådan en gæret cider. Den er jo gæret ud ret hurtigt, som vi snakkede om i den forrige. Og den bærer lidt præg af, at det vil gæret ud hurtigt. Og den særprægede duft, den vil også forsvinde ved en omstikning. Så lad os sige, nogle gange så kan man godt, det lyder ikke så lækkert, men nogle gange kan man godt pille den af. Det er ikke lige tilfældet her, men nogle gange kan det godt være tilfældet, at man åbner, lugter til den, så lugter den sådan lidt af prut. Sådan ligesom en sådan gærprut. Men når man smager på cideren, så smager den ikke sådan. Og hvad gør man så? Og det kan man så komme ud over ved at lave en omstikning. Der kan man så få det væk. Og det er ikke ens betydning, at det går galt. Det kan godt nogle gange ske. Det er ikke sket her. Det dufter bare af en cider, der er gavet hurtigt. Normalt så vil man jo hæve den. Det kunne være fedt, hvis jeg kunne vise det nu. Putte en slange ned lige over bundet. Ligesom du ved, når man gør det her. Men min slange, den er her ikke. Den er blevet smidt ud, fordi den var blevet lidt ulækker. Jeg tror, der har ligget noget cider i den. Den er ikke blevet rigtig gjort rent, så vi smidt den ud. Så nu gør det ikke. Så nu viser jeg dig, hvordan du gør det på den mest casual måde, man overhovedet kunne finde på. Og nogen, der sidder derude og ser det her, som er meget erfarne bryggere, hvis der er nogen, der følger kanalen, der er meget erfarne bryggere, de vil vende sig i dem, og så vil de sige, jeg kan ikke holde ud og se på det her. Men jeg lover, at vi skal nok overleve alle sammen. Fordi man kunne også bare hælde på den her. Det vil så oxidere en lille smule, men det er noget, der skal drikkes om et par uger og sådan noget. Det gør ikke noget. Nu vil jeg tage og hælde for den her over til den her. Der skal du bare være opmærksom på, at når du starter med at hælde, så skal du hælde det færdigt, så at sige. Så skal du gøre det hele færdigt. Fordi når først jeg begynder at hælde, så vil bundlaget blive forstyrret. Og hvis jeg så hælder halvdelen op, og så tipper den op igen, så vil den lave en lille brrrr ned i flasken, og så vil det bundfald, det vil sige brrrr med, ligesom med sådan en bølge, og så vil det blandet op i det resten deri. Så når man starter med at hælde, så hælder vi færdigt. Ikke? Derfor så, i det her tilfælde her, der vil jeg ikke... Jeg anbefaler, at man hælder ned, altså flasket på den måde. Det vil være lidt for casual. Ikke? Så nu hælder jeg op i den her, og så får vi hældt det hele ud på den måde, og undgå at få alt det der bundfald med, og så gør vi sådan her. Det er simpelthen, det er noget af det mest casual, man kan finde på at gøre. Og grunden til at gøre det, er, fordi jeg har ikke nogen, hvad hedder det, jeg har ikke nogen slange, og jeg har ikke tid til at vente på en postorder. Jeg hælder bare stille og roligt. Og det er rigtigt, det kommer til at oxidere lidt dernede. Det er okay. Vi skal alligevel blande laktose i det bagefter. Så derfor, så ved jeg, at det... så gør det ikke så meget. Og jeg holder lige øje med det her bundfald. Det er måske lidt svært at se her på videoen, men jeg holder lidt øje med bundfaldet dernede, for at se, om jeg ikke forstyrrer det for meget. Når man omstikker, er det super vigtigt, at man ikke bliver for grådig. Okay? Man skal ikke være en grådig omstikker. Forstået på den måde, at man forsøger at få alt med. Fordi i ens søgen, ens lyst til at få det hele med, der får man altid for meget med. Og man skal simpelthen bare tage med, at når man omstikker, så går der noget til spilde. Og det er også en af grundene til, at man ikke skal omstikke for mange gange. Jeg har set nogen, de omstikker mange gange under en produktion. Og det ender altså med, at man har meget cider, der går til spilde. Og det kan jo være noget, man synes måske er sjovt, men jeg synes måske godt, at det hele med. Og det er derfor, jeg kun omstikker der, hvor jeg skal omstikke. Her kan I se, der er ikke så meget tilbage her. Det meste af det bundfælde er der. Jeg holder øje med strålen for at se, om den ændrer farve. For det kunne tyde på, at den får
bundfald med. Jeg kigger på, hvad der foregår. Jeg kigger på det hele. Og jeg holder lidt sådan lige øje. Og det her, det er verdens mest spændende video med mig, der hælder noget fra en flaske ned i en bøtte. Men jeg lover dig det. Og der stopper vi. Ikke mere det her. Hernede, der er der resterne. Det er noget plummeret halløjse. Og der kan I også se, at når jeg rejste den op, så blev det helt plummeret igen. Alt det her, det er nogle gærrester. Og det har vi ikke lyst til, at der kommer med ned. At det gør ikke noget, det kommer med. Altså, vi bliver ikke syge af det her. Og hvad hedder det? Det er ikke noget, der sådan, altså, det er ikke som sådan farligt. Men det her hernede, det smager lidt af gær. Det der, vi har taget fra, det smager gæret. Det der, det smager gær. Det er der forskellen. Så det er det, vi ikke vil have med. Også fordi, at det gør egentlig ikke noget, at der er et bundfald i vores flasker. Vel? Fordi man kan også bare, når man hælder det, kan man gøre ligesom jeg gør nu, være forsigtig med ikke at få bundfaldet med. Men det tilfælde, at man har det med sig over til en middag, og så har du lige stukket en flaske i tasken, så ligger den måske ned, og et eller andet bliver blandet rundt, og så har man problemer. Og derfor så, det gør ikke noget, der er bundfald i en flaske. Jeg synes, at mange gange, når man får noget hjemmebrygget, også når man køber noget af de der rigtig kvalitetsøl, så kan det godt være lidt sådan noget bundfald i. Og det er et kvalitetstegn. Men man vil helst ikke have for meget af det. Ikke? Så går det ligesom for at være et problem. Ikke? Det her, det tager vi fra. I princippet, og det skal vi også gøre på et tidspunkt. Vi skal ikke gøre det lige nu. Vel? Men i princippet, så det her, der er hernede, det kunne man godt få til at gære igen. Okay? Det vil være lige modigt nok bare at hælde ny æblemost på her. Så vil det nok starte med at gære. Men det vil nok ikke være optimalt. Man kan godt vaske det her, sådan noget wash, et eller andet yeast washing, eller sådan noget, hvad det hedder på YouTube. Kunne man godt gøre det her, og så må man få den til at starte igen. Det er et andet projekt, det er en anden video, det er noget andet. Men jeg siger det bare, i princippet kunne man godt gøre det. Hvornår vil man gøre det? Jamen, det kan der nok være mange gode grunde til. Det kunne være, det var en ganske særlig gærstam, man brugte. Det kunne være, at man bare synes, det var sjovt. At man havde sådan lidt nogle surdej kørende. Så det kunne man også gøre. Det er bare ikke den her video her. Noget, jeg godt kan lide at gøre, det er, at inden jeg tømmer den helt, så får det blandet hele vejen rundt. Og så hælde det ud, fordi så er det nemmere at skylle den i sidste ende, du ved. Ikke? Det her, for den her glasballon, vasket med det samme. Få den tømt ud, skyllet, og så får den vasket af med det samme, så den ikke står og bliver ulækker til næste gang, som bruger. Nogle gange, så kan der godt være lang tid mellem, at man, hvad hedder det, rykker. Ja, nu har vi så den her. Hvis jeg lige gør sådan her. Så synes jeg, at vi skal starte med at få smagt på den her cider her. Så det giver sådan en indikation af, hvor vi er henne. Ærligt talt, mellem dig og mig, så smager den her meget rar. Vi har også brugt en gær. Vi har brugt den der... den der var lidt for gammel. Det er faktisk en rigtig, rigtig god gær at bruge til at lave cider med, fordi den er nem at arbejde med den efter også en lille smule søde. Den må godt smage. Den er god. Til at starte med, så vil jeg faktisk lige gøre det, at jeg vil teste SGVD'en på den her cider her, for at finde ud af, hvor meget alkohol vi rent faktisk har. Og jeg gør det nu, fordi at densiteten på væsken ændrer sig, når jeg putter laktose i, og der er jeg ikke længere i stand til at måle SGVD'en.